Hej, og velkommen til endnu en af de her nørdesnak med mig igen. Det er simpelthen i dag, vi har taget fat på, ja, en oplader, der vil oplade en mobil på 30 sekunder. Tro det eller være. Det er faktisk rigtigt. En mobil er en oplader, der vil oplade din mobil på 30 sekunder. Selvfølgelig, den kan også tilsluttes til bærbare og tablets. Der vil så bare gå lidt længere tid på grund af størrelsen på batteriet. Men den vil så nok komme i... Altså, den vil nok først være klar i 2016 som... som... Minecraft, som de selv siger. Men det er simpelthen... Fedt nok, den kan opleve 30 på 30 sekunder. Men igen, den bruger noget, der hedder... Lithiumbatterier, mener jeg nok. Lithiumbatterier. Så når du... Sådan nogle lithiumbatterier stående i... Oh my god, jeg kan virkelig snakke nu. Det er simpelthen... De har formodet, og det er jo en... Hvad hedder den? Oplader. På 30 sekunder. Oplader, der kan oplade en mobil på 30 sekunder. Fedt nok i sig selv. Men så er det, man går ind og tager fat på. Hvor meget sådan en kommer til at koste 1000, 1500, 800, et eller andet. Nej, den kommer nemlig til at koste, tror jeg det er, cirka 500 kroner. Det kan godt være, at det er cirka 200-450 kroner dyrere end normale oplader. Men det gør ikke så meget, fordi... Hallo. I forhold til, du nærmest de flere timer, jeg mener en... iPhone bliver opladt på cirka 3-4 timer. Alt afhængig om den bare ligger eller bruges. 2 timer hvis nok bare helt, hvis man slet bruger den. En iPad, der går nok de der cirka 5 timer, tror jeg nok. Men det er simpelthen, når man går ind og kigger på det, så er det faktisk meget fedt. Fordi der er jo mange unge piger og sådan noget. De kan jo ikke slippe deres mobil. Så det vil sige, de kan nok sagtens undvære den i 30 sekunder. Så sætter de den bare i, lad den være, lad den stå, gå lige ud og lave et eller andet. Gå ud og lave mig en sandwich. Men og så når de kommer tilbage efter, det er så nok et minut. Men de kan jo lave et eller andet i 30 sekunder. Ja, bare sidde og vente 30 sekunder, uden at lave noget. Så er den opladt. Virkelig fedt. Men igen, på grund af batterier er større på tablets og computere. Så det kan gå lidt længere tid, men det vil stadig bare, i forhold til tiden før gik sådan der, for oplader, går den bare, at den bare blev kold over tæt på start. Det vil faktisk gøre det rigtig fedt, men den eneste grund til, at man kan lave det, det er fordi, det er man bruger noget bestemt nanoteknologi, som et firma nanoteknologifirma nede i Irland har simpelthen formodet, og bruge på den her måde, så man kan lave den oplader. Jeg har været nu nede i beskrivelsen. Der kommer nok et link til selve en video. Ja, der kommer et link til, hvad hedder det nu, en video, som der er. Men det er så nok lige det. Nok en af de, det er faktisk ikke så kort igen. Men det er nok lige det, jeg har at sige for den her. Så 3, 2, 1. På gensyn.